pointen med at tro på Gud er jo netop, at man kan elske sit medmenneske. Altså det er jo, menneskets, den lidenskabelige kærlighed, skulle jo gerne komme andre mennesker til gode, og ikke være forbeholdt Gud, fordi han skal nok klare sig uden, han er sagt. Det er jo sådan en, på en eller anden måde, så der er sådan nogle relationer, hvor man godt kan komme til at forveksle tingene. Og jeg vil ikke sådan at sige, at man lidenskabeligt elsker Gud. Det er ikke en formulering, jeg vil bruge. Jeg vil sige, at jeg lidenskabeligt tror på Gud. Men det synes jeg er noget andet. Fordi troen skal udmønte sig i kærlighed til mennesker, og ikke nødvendigvis i kærlighed til Gud. Nej, og den der sårbarhed netop i at turde sige det, eller stille sig frem på åben mark og sige, at man i den forstand overgiver sig til noget. Og jeg ved også godt, det er sådan en typisk kulturradikal fortolkning, at man tør ikke sige det, men man siger, at man tror på noget, der er større end en selv, fordi så har man ligesom dækket ind. Det kan jo være alt muligt. Det er sådan en tips 13, og så kan man selv fylde ud, hvis det er sådan, at... Og den kan jeg jo også godt nogle gange smile af, og den leder jeg rent faktisk også. Altså jeg leder tit efter menneskets dårskab, og der, hvor vi sådan i virkeligheden er allermest selvmodsigende. Fordi jeg synes, det er der, vi er mest interessante. Altså inde i de der krydsfelter, hvor hvis nu jeg må tillade mig at kalde det sådan de bibelske arkefølelser, altså jalousi og kærlighed og grådighed og alle de der syv dødssynder. Altså der synes jeg jo per definition, at vi er allermest interessante.